Det er så en runde, det her. Yay. Det skal sjovt, det her. Undskyld, hvis jeg ikke siger så meget, men... Jeg er nødt til at gå over til ham her, fordi han trænger virkelig til det. Shit. Hehe, fik dig. Nå, jeg fik da slået to ihjel. Og jeg fik noget godt hos sniper. Det er jo dejligt. Så må jeg bare prøve at finde, om jeg kan finde ud af det. Sniper er ikke min stærkeste side. Er det den der, eller hvad? Nej. Jeg må bare håbe på, der er... Hold da dækket. Det skal jeg da ikke huske. Er vi... Metal. Ja, godt. Booyah. Fik jeg min hæv. Næsten. Nej, det tror jeg ikke. Au, au. Godt så. Lad os nu gå herover. What the fuck? Noobs. En fisk. Sådan der. Så går vi i gang igen. Vi mangler kun én. Så har vi vundet igen. Så er anden runde allerede klaret. Booyah! We go to attack everybody! Wee! You go to D! Oh, der er dig! Hvor blev han af? Intet. Ikke endnu, jeg optager. Og optager, sagde jeg.
Nei, jeg opptar så vidt. Sånn er det. Åh, okay, sorry. Så dejligt. Så skønt, så skønt, så skønt, at folk kan vente. Hvis du ser den her film, så har du bevis på, at jeg spiller. Jeg vil have min sandwich. Om, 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 om. Det er større fisk, blæ, doktor. Nej! God damn it. Jeg hedder det. Det må nødvendigvis være noget, som de har købt. Det må nødvendigvis være noget, de har købt det der. Den er fed. Jeg har bare min gamle skovtings der. Nå, så skal jeg lige hjælpe ham her. Og det skal jeg ikke, fordi jeg kan fornemme, at det vi bliver totalt smadret her. Der var en til. Jeg hedder det. Jeg hedder det. Nå, lad mig se. Rundet af det. Selvom jeg ikke tror, det hjælper. Du. Nej, det var det lort det her. Hvad? Okay. Godt så. Jeg vidste ikke, den kunne skyde så langt. Så lærer man også det. Jeg vil ikke have ham, jeg vil have Gellerman. 200 kan møde Gellerman. Han er fed. God damn it. Hvordan går det egentlig? Kan man ikke se det? Jo, her. Nej, jeg ligger på en dårlig plads. Ja, okay. 19 har slået ihjel. Okay, 100 år. Det var ikke godt. Ej, nu går det ikke godt. Jeg
Stimmband auch. So eine schlagt man nicht mehr, das ist immer. Ja, ein Lippups. Hehe. Ej, han vil give alle af kæ. Og man er ikke god til. Det kan du skubbe fjenderne til side med flammekasteren. Tryk R, okay. Og. Jeg skal lige have noget med. Tak. Okay. Nå, okay. Ja, den havde jeg ikke lige set, fordi den gjorde det. Det er ikke så tit, jeg spiller ham. Nej! Åh, det går så skidt for os. Vi har vundet en gang, og de vinder så den her gang. Nu skal jeg lige have noget af det tunge stykke skyt frem. Hvad med stå de tosse, mand? Hvad fanden laver du? Kom nu. Så vi går rundt og fjol, altså. Nå, okay, det er ikke den nu. Er det så for en, vi skal have nu?
Fragen. Booyah. So man kan jeg sgu ikke prøve at få. Kap der. Go. Ja, okay, det var jo selvfølgelig min skyld, at det jeg ikke... Jeg troede, det var det, vi skulle. Den her, det herovre. Ow. Ja. Det er bare ikke mere kamp, det her. Ej, nu har de fået det på banen. Kom så. Film med dig. Booyah. Der kan man ikke komme med hjem, kan man godt. Booyah! 8 point. Men på 8 har jeg slået jer. Det var det bedste. Push. Kom nu. Gå nu ud og bare nak dem. Okay, han har så ikke så meget liv. Okay. Den kommer... Ja, I. Ja, det forstår jeg sgu godt. Okay. 4 medikere og så 1.
Ja? Ja, men veldig lidt, veldig lidt. Jeg faldt lige lidt. Undskyld alle sammen. Jeg skal til at slukke. Og sige nederlaget. De var sgu gode. Uha. Seriøst. Kapta, kapta, kapta. Ja, okay, hvad sker? Nå, tredje. Kapta. 1, 2, 1, 2. Nej, okay. Ja, okay, den kunne vi ikke klare alligevel. Vi er døde. Game over. Vi skulle være rent helt, hvis vi vandt nu. På 7 minutter. Ja, 7.40. Ja, 8 minutter. Nå, jeg tror sgu ikke, jeg gider mere. Jeg er træt. Så vi afbryder. Og tak fordi I så med. Jeg håber, at lyden den var pragtfuld og alt det. Og nu er der en til, der skriver til mig. Så I må have en god dag. Hej.